Ja, det er en bra dag. As white earl in the turn. It's a dark and stormful night, and the sun has gone down. Hvad er det for en bog? Oh, that's Bailey News. God lærer. Jeg kan strøge flere grise, end du har spist af ærter. Hun skal være velkommen. Hvad laver du? Jeg roder lidt med rytmebaks. Oh, hvad er det der? Fest. Ja, Uffe Rødbæk. Hvad er det? Se, hvad jeg fandt. Nej, hvor er den sø. Din højmod, de kører over ned. Vi holder party, de drikker cola på munden. Da! Så, normaldi værende. Jeg tør at snu den af lidt hår. Hold i kæft, gud, han er ingen madras i. Ja. Vi gider her at købe sådan en bil. Læg ovnen os indenfra. Stormfuld aften. Ulf, kunne du huske, hvor vi installerede den store kasse med julepynt hen? Vi skal, der snart han gjorde klar til jul. Grimme mennesker i grimme omgivelser. Ja, det er jo meget sjovt. Ulf, ved du hvad? Jeg ønsker mig en julegave. En gang, to gange, tre gange. Jeg ønsker mig sådan en foodprocessor. Men har du set det for mange gange, så bliver det trættende. Det er jo lige godt grov. Og jeg synes også, at i den form for humor ligger der en social fordom. Vi, der ser det, er jo ikke grimme. Vi er netop ikke som disse rædselsfulde mennesker i småborgerlige hjem et eller andet sted i det mørke Jylland. Det var lige godt grov. The Julekalenders humor kunne nok gå en enkelt gang, og så lidt pause. Men i og med, at man skulle være morsom hver dag 24 gange i december måned, det er trættende. Jamen, der er hård, det bliver bedre. Det er bare noget dejligt. Den 1. december har over 2 millioner danskere hver dag her på TV2 fået lektioner i en særlig jysk dialekt. Det er naturligvis julekalenderen for voksne, The Julekalender, der har påvirket de danske fjernsynsseere. Foodprocessor, der både kan centrifugere det hele. De drikker cola på månen. Rosita stænger sit chalus. Og værsgo! Olaf! Jeg står under misteltjen! Olaf! Grunnen til at humoren er den samme, at det er musikere som har skrevet den julekalenderen sammen med saks. Så den der, den humoren, den tror jeg er internasjonal. But I'm thinking that we soon were till to find out to think out of how to screw it in the flea. But I'm thinking that we soon were till to think on to find out how we should. But I'm thinking. Jeg skal akkurat få blæset til Belgien. Det er bare lækkert, Benny. Det her er knusens noe like lett om som kronkakanta fra Johansen. Nå, no, men han smakker noe like godt lær, da, sju. 26. Kjøp Olav Sands rifla potetflakk! Det er bare lekkert. Olli, Benti, mine og den mistelige noksen alle. Let's go ja annetaan sille turpiin. Tontut eivät ole väkivaltaisia. This is the joulukalenteri. Toivottavasti huomenna sää paranee.
Senti, mitä sinulla on tapahtunut? Olet kamalan näköinen, en ollut tuntea. Pidi, kohjata sinua sen, kun siellä on syönyt. Meidän väli varata skia, vuoda lähtenu se uhtia. En kello suotsom kol. Hei, tiet, reen, kroke. Hei, tonttuukot, hyppikää, nyt on riemu raikkahin aika. Hei, tonttuukot, hyppikää, nyt on riemu raikkahin aika. We could kick in the book. Ah shit, it's Pudanis.